Jeg hedder Jørgen Hjort. Jeg er medejer af OPJ AS, som i 35 år har levet af at importere og sælge hobbydrivhus. Vi skal have hjælp til at optimere vores produktion i Kina og vores indkøbsfunktion i Kina. Og så skal vi have hjælp til at få minimeret vores lagerbinding i Europa. I og med, at vi har rigtig mange forskellige modeller i mange forskellige størrelser, som vi skal kunne levere fra dag til dag til vores kunder, så har vi en kæmpe lagerbinding, og der kunne vi godt tænke os at få en anderledes konstruktion. Vi regner med at få nogle idéer, som vi kan arbejde videre med i hvert fald, og som vi måske kan arbejde videre med nogle af de studerende, som er her i dag, eller nyuddannede, som kunne tænke sig at få en eller anden form for ad hoc arbejde. Jeg har været med på mange viscamps, fordi at jeg synes, det er spændende at komme ud og bruge sine egenskaber i virkeligheden. Og det er forskellige firmaer hver gang, så det er mange forskellige brancher, dermed kan du få lov til at snuse lidt til, hvad kunne være spændende, når du kommer ud på den anden side. Den her, den har fokus på noget praktisk, noget vi kan gå ud og ændre på lageret eller produktionen. I det her tilfælde er sådan noget produktudvikling event, som er en nøglesten i min uddannelse, så derfor så synes jeg, det var en spændende camp at komme på. Forskellen, som jeg kan se i teorien og virksomheden, den er, at i virksomheden, der er der en måde, tingene har været gjort på i længere tid. På skolen, der lærer man det nyeste teori og hvad der burde være rigtigt. Så det er ikke altid, at man kan komme ud lige med det samme og bare bruge den nyeste teori. Det skal ligesom på en pæn måde vikles ind i den måde, virksomheden i forvejen kører på.